Hej alle sammen. I dag vil jeg vise jer, hvordan Optifoto app fungerer. Først og fremmest skal I huske at logge ind med den e-mail og kode, I har fået tildelt i jeres forretning. Nu når I har logget ind, så lad os kigge på, hvordan man tager billeder af en bil. Først og fremmest vælger I, hvilken biltype det er, I tager billeder af. Herefter vælger I farven på bilen. Følg de 12 guidelines, hvor vi starter med fronten af bilen og går hele vejen rundt om bilen, og herefter ind i bilen. Husk, at din mobil skal altid være i sidespejlshøjde. Når du har taget billederne og er blevet færdig med de 12 guidelines, så kan du egentlig fortsætte med at tage billeder uden guideline. Det kunne være af rattet eller andet udstyr. Og der kan du tage helt op til 765 billeder. Når du er færdig med at tage billederne, så kan du se et preview af billederne. Er der et billede, der ser forkert ud? Er der et billede, du ikke er tilfreds med? Så kan du tage et nyt billede. Det kan du gøre utallige gange. Når du er tilfreds med alle billederne, så trykker du på fluebanen og skriver bilens mærke, model og årgang. Hvis du vil have billederne automatisk ind på bilinfo eller autodesktop, så skal du også skrive bil-ID-nummeret. Og herefter færdiggør du processen. Når processen er færdig, så kan du se alle de billeder, du har taget. De 12 første billeder med guidelines, der vil du se, at baggrunden er fjernet, og der er kommet nye baggrund med jeres logo på. De næste billeder, som har været de ekstra billeder, som I har valgt at tage, der er der ikke fjernet baggrund. Men det kan I gøre ved nogle af billederne, hvis I vil fjerne baggrunden fra enten fronten, eller fra siderne, fra vinduerne eller andet. Det er bare ved at trykke på billedet og trykke på knappen i midten, der hedder Remove Background. Hvis du vil, så kan du også optage video af bilen. Det gør du ved at gå ind i albummet. Tryk på de 3 små knapper øverst og tryk på Optag video. Har du nogle problemer eller andet, så tøv ikke med at kontakte mig på 28 49 50 60 eller send os en mail på info@optifo.com.